Hej, jeg hedder Jens. Jeg er 59. Jeg har haft et deltidslandbrug med økologiske varer, og har haft en lille hestestori også med 12 heste. Og jeg kommer fra Herning, og det er altså på Jyllandssiden. Så jeg er gift og har tre store dejlige piger. Så dyrker jeg lidt idræt, lidt Ironman og lidt maratonløb, helst i Berlin, fordi det er en lige bane. Så det nyder jeg rigtig meget. Og det var sådan en lille smule omkring mig.